skal hun ud og opleve Faxe Kalkbrud. Det er noget, hun ikke har set før nogensinde. Hun har heller aldrig været her, hvor hun er lige nu. Og det her billede, som jeg egentlig gerne vil... Det er jo nyt. Altså, det er et nyt billede. Men hun skal jo egentlig lave nøjagtigt de samme ting, som hun kender. Altså, det vil sige, de samme øvelser, som hun kender med at sidde her ved siden af mig. Lige så stille og roligt. Og det gælder altså også fra, at når vi kommer ud af bilen... Og der kan jeg høre nu her, der kommer der en bil kørende. Det er det, hun kigger efter. Og der vil jeg jo gerne belønne hende for, at hun kigger på bilen, kigger op på mig. Kom, skat. Kom. Og her går jeg lige så stille og roligt, fordi at der, hun skal jo ligesom kunne følge med ind i sit hoved, hvad er det, der sker. Og her går hun sådan bagved mig, og det synes jeg jo et eller andet sted er meget rart. Så kan jeg lige give hende en godbid der, for at komme op og gå ved siden af mig. Ikke? Hun kigger på bilen. Noget mærkeligt noget. Ikke fordi hun ikke har set biler før. Dem har hun set masser af derhjemme. Der har vi jo også en vej, hvor der kommer biler på. Men lige så stille og roligt skal hun have lov at scanne alt det her, der foregår.